Hej sammen. Det her bliver en meget speciel video i dag. Vi laver vores egen musikvideo. Mig og Thor, vi har snakket sammen. Jeg ved godt, det er hans YouTube-kanal. Men vi har tænkt os, at det skulle være en fælles kanal for os to. Så vi skal i gang med en... Jeg siger noget navn så. Ja, må vi få jer dernede til at skrive, hvad navnet skal være til vores nye kanal. Vi kan bare lige få Mads og Thor til at starte med. Ja. Vi tænker, det skal hedde Mads og Thor. Lige nu. Nå, nu begynder vi. Damer. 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 Yeah, drengene, de siger, hvor vi er. Men det står ikke på vores sag. Det er nemlig gammel sag. For vi kan lide damer. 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 Og det er pigerne vil sige til os. For vi kan lide drenge. Ja, pigerne lide det underligt. For vi kan lide damer. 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 Vi overrasker damer med vores første en. Det er nemlig en kuret med blind. Vi synes, vi er en masse, da du kører det i tog. Nej. For det står der i den dagbog. For vi kan lide damer. Damer. Men. Yeah. 3, 2, 1. Vi kan lide damer. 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 Det er dejligt.